Hej, jeg hedder Michelle. Jeg er byggerådgiver her hos Milton Hus. Når du skal vælge materialer til dit hus, så handler det ikke kun om at vælge din smag og din stil. Vi guider dig igennem valget af materialer, lige fra tag til mursten, til alt det indvendige som gulve, døre, armaturer på badeværelserne. Og selvfølgelig med fokus på dine drømme og dine behov. Kvalitet, æstetik og holdbarhed er altid i centrum, når vi guider dig igennem hele processen. Vi glæder os til at vise dig et hav af valgmuligheder. Vi ses!